My name is Edmund Burke, og jeg kan faktisk godt tale dansk. Jeg er en britisk politiker, og jeg er konservativ. Og en af de gode ting med mig er, at jeg er hjælpsom over for alle. I vores parti, der står vi inden for at bevare kultur og traditioner, da det er det, som har bragt os frem til den position, vi står i dag. Hej med dig. Nu vil jeg lige fortælle dig en lille ting. Man er født ind i forskellige positioner i samfundet, og derfor er den radikale ændring i Frankrigs samfundsstyre helt godnat. Og den her journalist, hun bliver sgu bare ved med at følge efter mig. Jeg så det overhovedet ikke. Kom her, følg du med mig. Nu skal du se de smukke omgivelser. Se nu her. Det er i disse smukke omgivelser, traditioner og kultur bliver skabt. Hvis du er imod traditioner som jul og påske, er det ikke konservatismen, du skal stemme på. Men for fanden da, alle tror da på julemanden, påskeharen og nisser. Hvis ikke man gør det, så er der sgu ingen plads i vores hjerter.